Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Brumbas. Velkommen til. Jeg var syg og dårlig i går og gik tidlige ting. Og det var faktisk slet ikke så dårligt. Jeg føler mig lidt mere på toppen i dag, end jeg var i går. Men stadigvæk så skrænder jeg lidt der. Så forhåbentlig så er jeg ikke så galt i dag, som jeg var i går. Lad os krydse fingre for det. For han var da godt nok sur, ham vi havde i går. Fy for delen, der han var nok sur. Han var meget pyldret og MC og alt muligt. Det var forfærdeligt. Forfærdeligt menneske. Men det var endnu... Nej, det er ikke, mand. Det er tirsdag. Tirsdag morgen. Og vi skal... Selvfølgelig. Barnet skal til Høvebro, og jeg skal ud og køre skolebørn, og der er sådan lidt ekstra kørsel i dag. En 9 dreng, for eksempel 9-25 dreng, der samtidig skal med, andre gange skal han ikke med. Det er noget forfærdeligt noget, jeg bruger mig ikke om det. Ham kan vi godt irritere os lidt over, men sådan er det. Og derudover, så er der en 14-tur, en 12-tur og 15-tur. Der er lidt af det hele i dag. Lidt all over the place. Så må vi se, om der kommer noget ind imellem, eller hvad der sker. Skal han have mom med? Jeg har det bedre. Kroppen har slet ikke de samme symptomer, som den havde i går. Så det er et positivt tegn. Vi er i Hobro, og mit barn sidder herovre ved siden af og lyder som en ambulance, eller prøver at lyde som en ambulance. Hun er bare træls i sin lyd i dag. Så det er bare træls. Og så sidder hun og siger, at hun har stærke gener. Og hun siger, at hun synes, det kunne være sjovt, hvis vi alle sammen havde sådan en... jeg kan ikke engang forklare det, men det er mærkeligt, nej, ikke også? Nej, det var kun, hvis man selv kunne se det. Hallo far, det er vores snak, det er sådan en lort. Ja, oh my god. Og så alle hendes venner, de synes, hun ligner en eller anden end den, hun er. Så hun ligner en fjeldab. De siger, hun ligner en fjeldab. Det der, det er sådan en lille fjeldab der. Prøv lige at se fjeldaben. Den kan ikke engang gå ordentligt, fjeldab. Der er fjeldab, der kan gå ordentligt. Vi ses. Og du gør det, fint kærlighedskrammer der, kalder de den. God dag. Jeg har hvide bukser på. Ja, tillykke med det. Tillykke med de hvide bukser. Der er snart et møg beskidt, fordi du ikke kan finde ud af at gå ordentligt i dem. Yes. Der var faktisk en god en. God dag. Der var faktisk en god en. Som jeg selvfølgelig ikke kan huske nu, fordi hun er mærkelig. Ja, en mærkelig barn. Prøv at se mærkelig barn. Den er så mærkelig, mand. Den får os ikke mere mærkelig. Det gør den bare ikke. Det er Chevy Chow, mand. Så er jeg nu til smut. Jeg vil mærke tiden, mærke hver sekund, der går forbi. Hun er tigger hjælper, og hele verden er forstændet. Du kan nu det, det går livet. Nu er tiden, mens i anden gang er nødt. Hun er tigger. Jeg fik vist ikke sagt ordentligt farvel eller tak over i bilen, fordi der var det der nummer med TV2. Det synes jeg bare er helt vildt godt nummer, så der har jeg ikke lige tid til at sige. Vi ses over i bussen, gør vi. Men vi er kommet ind i bussen. Bussen er her, nu er vi her, og der er bussen her, lige her, der var bussen. Vi er på vej ud efter første skolebarn. Vi har ikke fået nogen afmeldinger PT eller endnu, så det er bare godt. Ja. Yeah. Musikken spiller. Jeg kunne så spille på flere måder. Så vi er på vej til dig, julemand. Og jeg har det meget bedre i dag. Jeg havde det elendigt i går. Jeg beklager meget for den sure, gammel, gnavige, krokkede Brian-ting noget. Og igen i morges, der havde jeg lige en svag næseblod, overhovedet ikke ligesom i går. Men vi startede da lige med næseblod, det gjorde vi da. Jeg ved ikke, om I kunne se det derfra, hvor I sad, men på et tidspunkt, der, mens jeg sad og spiste morgenmad, der var sgu lige næseblod derovre. Yes, nå, vi skal lige op i fart her. Og så 50 er max. Det er bare nogle mennesker, de er simpelthen så langsomme, og så er der bare en monsterkæde efter den person der. Nå, men der er lidt længere lastbil lige foran os. Lastbil! Han sad også og kiggede ned til mig og sagde, hvad har du gang i? Jeg sidder og YouTuber den. Det er det, jeg gør mig i. Første skolebar. Nu tænker jeg tankstation bagefter. Eller tankstander bagefter. Men det er nok ikke nødvendigt, når jeg nu har været over tanken i går. Jeg ved det ikke, det finder vi ud af. Jeg gider ikke køre rundt med manglende streger, hvis jeg kan undgå det. Jeg kan godt lide der fuld diesel. Det er bare sådan, jeg har det bedst. Jeg har lige fyldt tanken, og der var manglet kun én streg. Men det er da alligevel 18,44 liter. Så det er da alligevel en smule, vil jeg det sige. Når man kommer 10 km literen, så det vil sige, at det er 20 km der. Har jeg ikke kørt mere? Det kan ikke passe. Kører jeg langt literen? Jeg kørte der både børn hjem og alt muligt i går. Nej, Brian, hvad snakker du om, mand? Nej. Den tager vi lige forfra.
Jeg ved ikke lige, hvad der foregik ind i mit hoved. Men jeg havde det sådan lidt. Jeg kunne have kørt 20 km i går. Det kan ikke passe. Den sagde 18 liter. Nå ja. Ja, det var det, den gjorde. Det er jo så næsten 180 km. Okay. Se, det er jo noget helt andet tal lige pludselig. Ah, nemlig ja. Nå, vi må hellere kælder for den her på. Ellers så kommer vi aldrig videre i livet. Uden bimlippen. Og så må jeg tilstå, at Bluetooth er blevet bedre siden min barndom. Jeg hader at tage fejl, og jeg hader at skal ændre min mening og min holdning og min stilling til noget, når noget det er blevet bedre. Men det der, det er blevet bedre. Det der, det er ikke faldet af endnu. Og der er ikke andre, der får lov til at søge ind på den eller noget som helst. Det var det, jeg var allermest bange for. Det var det der søgende frekvens og børn og i bussen, og de kunne sidde og... Det gjorde de jo på et tidspunkt med mit anlæg. Så sad de bare og fik den til at stoppe med at spille, fordi så skulle den lige samarbejde og snakke med den der og spørge om lov til at forbinde med den der. Jeg havde ikke lyst til at forbinde med deres telefoner, fordi det musik, de lytter til. Det er noget forfærdelig musik. Altså, det er jo ikke noget for min bedstefar at høre. Derfor så tænkte jeg, at det var bedst, at jeg bare lige bestemte musikken. Og så kunne de tage deres headset på, hvis de vil høre noget andet. Nu spiller jeg ikke voldsomt højt i bussen. Med mindre jeg er alene. Når jeg er alene, så ryger jeg lige en sikring eller to, og så skal jeg endelig bare høre musik, mand. Smadre musik. Da. Jeg er på vej hjem over. Vi venter 9:25, drengen, og så må vi se, om han skal med eller ej. Sidste torsdags, der kørte jeg ud til dem, og han skulle ikke med. Yderst frustrerende. Så det ønsker jeg ikke sker igen. Jeg ønsker faktisk nok nærmere, at Überfyrsten, han ringer til mig og siger, Brian, den skal ikke med, den der. Cool, godt. Så kan jeg forholde mig til det, arbejde med det kan jeg bruge til noget. Men det andet, ja. Jeg har hende en gammel krav derovre jo. Hende får jeg højst sandsynligt igen i dag. Så jeg skal til Skørping alligevel. Nederen. Så fik I lige den i slow motion, 240, og den anden dag, det var så ikke 125, men 120. Det var min fejl. Undskyld. Jeg håber ikke, det havde gået galt. Det gjorde det heller ikke. Åh, der fik jeg da ondt i nakken. Og jeg så et pyldermus i dag. Der kom en af de her medhjælpere af huset ud og sagde, at drengen ikke skulle med. Men det skal han så heller ikke de næste 14 dage. Så nu vil hun gå ind og så skrive eller ringe en mail. Hun vil ringe, eller så vil hun skrive en mail til kontoret derinde. Kørselskontoret, som har styr på det her. Så der ligesom kommer styr på det. Fordi hun sagde, det er sgu ikke, jeg burde ikke komme efter nogen. Fordi hun spurgte, hvem kommer du efter? Jeg siger, jeg kommer efter en dreng, der skal køre 9:25. Når ham der, jamen han får hjemmeskoling. Nå! Så kører jeg bare igen, eller? Ja, det gør jeg så bare. Og så tror jeg nok, jeg har fået en tur over for Haverslev, hvis jeg ikke tager fejl. Og inden har jeg kørt med før. 77, det plejer det aldrig at være. Det plejer at være 60, 66. Hold da op. Jeg skal starte Dankort-automaten, når jeg sover efter hende. Nu skal jeg først hente 10:20, og det tager en lille 12 minutter om at køre derover efter hende. Jeg kører hjem igen, og så får jeg lige luftet Kirsten, fordi det gjorde jeg ikke sidst, jeg var hjemme. Det er bare... Jamen det er fordi, hun spiser sådan noget... Hun spiser nedfalden krudt. Hvad er det for noget? Nytårsfyrværkerikrudt. Sådan noget pap noget, det går hun og æder. Altså lortedyr, siger jeg bare. Og det må hun jo ikke, for fanden. Altså det er jo ikke sundt for hende, det er jo ikke... Det er kraftigt helvede. Og hun går bare og siger, nom. Lortedyr. Det er det, jeg så siger. Så fik vi den over fra den der til den der kørt med den der. Så det var fint nok. Og jeg, som var uforstående over for, at den hed 77 kroner, fordi den hed 66 sidste gang, så den havde steget 11 kroner siden sidst. Igen en prisstigning. Det er jo vanvittigt et eller andet sted, der bare konstant kommer prisstigninger på de stakkels mennesker, der gerne vil frem og tilbage og skal gøre noget godt for deres krop. Hvis man sammenligner det her med en taxiservice, så er det jo stadigvæk langt billigere, tror jeg. Jeg ved ikke, om de betaler noget andet ved siden af. Det ved jeg faktisk ikke.
Der er nogen, der gør. Der er nogen, der betaler en vis portion rater for at få... Eller en vis portion penge for at få... Ja, vanvittigt. Ja, der er vanvittigt, vanvittigt. Der er nogen, der betaler en vis portion penge for at komme rundt. Og så er der nogen... Det kommer ind på, hvilke der er sådan... Jeg tror, der er tre eller sådan noget andet. Hvad er det, jeg forsøger at fortælle? Jamen, der er... nu skal jeg se, om jeg kan finde det. Her. Lige præcis der. Der. Nej. Der. Nej. Der. Der. Se. Der er noget, der hedder... Teletaxa, eller Teleflex, nej, Teletaxa, det er Flextur og Flex Handicap. Og der er tre forskellige numre, tre forskellige ting og sager, der er indtil. Og det vil sige sig, at det er tre forskellige kategorier, du er under. Og de koster så forskelligt alt efter, hvordan og hvorledes. Så det er sådan der. Jeg er på vej over efter mine skolebørn her klokken 12, så det er også dejligt. Der skulle gerne være to stykker. Og min lille pige, hun skal ikke med hjem i dag, fordi hun er inde og kigge på... hvad det vil sige, så teknisk skole, noget med kokke, hvad var hun sagde, F, jeg kan ikke huske det. Den ene, det var erhvervsuddannelse, og den anden, det var grunduddannelsen inden for samme område, så man ligesom fik en, portion opfattelse af, hvad det vil sige så at være i den afdeling, eller i den uddannelse, eller er det den retning, jeg har lyst til at gå, er det noget, jeg har lyst til at gøre i, på den måde, yes. Lige præcis. Ja, nu er jeg begyndt at så det og det er for, at hun ikke skal med i dag i. Den var jeg hun på vej til. Der er hun over, og hende, så var noget med, hendes far også skulle hente hende i dag. Så det er også fint nok. Så jeg skal op og hente to, og så kører jeg. Så skal jeg muligvis... Jeg ved ikke, om der er noget derimellem. Det fik jeg faktisk aldrig kigget på. Det var godt, at vi lige skulle prøve at se, om vi kunne finde ud af det. Hvordan har vi gjort det? Er den der? Nej. Der, lige pt. Så ligger der ikke noget mellem den sidste aflevering og så 14-turen. Der ligger ingenting lige i øjeblikket, når jeg kigger derover. Men det ved vi aldrig, før vi holder det ud og trykker næste tur. Så kan det være, at de finder på at putte et eller andet på os. Det finder vi ud af senere. Jeg var på Skørping Skole. Og musikken er spiller. Så ligger der en skolevogn. Der ligger en skolevogn foran mig. Skolevogn. Det er pøllemis. Det vil sige, at vi kører lige lidt langsommere, end hvad vi må. Eller kører lidt langsommere, end hvad vi... Du har 80, ikke? Ligger nogen lige lidt under 80. Du må gerne ligge lidt over 80, hvis du kender din hastighed og så videre. Fordi har du kørt igennem mange af de der blink-blink-zoner der, så kan du se, hvad du egentlig ligger på, når du kører igennem. Hvis du lægger den på for eksempel... Tavlen siger, at du skal køre dig. Du har sat den på fartpiloten, og du så kigger op på den der blink-blink der. Så kan du så se, at okay, jeg kører så meget for langsomt, så må jeg gerne køre for eksempel i min privatvogn, der må jeg køre 84, så kører jeg 80. Nu taber du meget fart der, unge dame. Unge mand, unge et eller andet. Ja, jeg får mulighed for at overhale herude, så det gør jeg. Jeg er nu på vej hjemad og har sat mine 12 børn af. Og så har jeg fået en besked fra Überfyrsten om, at jeg skal lige tage vare på hende der på jul. Over i Sultrup, så det gør jeg. Men nu kører jeg lige hjem først. Og så prøver jeg lige at se, om jeg kan nå at redigere en lille smule, fordi jeg har cirka 3-4 klip her. Men det fylder ikke særlig meget. Så jeg tænker, at de tre klip kan jeg nok godt lige nå at redigere, og så kører jeg. Så kan jeg også lige nå at sige hej til lillebror. På et eller andet tidspunkt, så kommer lige en afdeling af en video, hvor jeg lige fortæller lidt om, hvordan man skifter pære på sådan et køretøj. Fordi det er en af de ting, jeg synes, der er mega fedt ved det her køretøj her. Det er, popper op her ned i displayet en pære, eller der er en pære, der er sprunget. Og det synes jeg, der er meget fedt et eller andet sted, at den gør det. Så er jeg fri for at hele tiden skal spangulere rundt om køretøjet for at finde ud af, hvor mangler der nogle pære, eller... Det fortæller bussen mig. Fordi det er sjældent, man kommer om bag ved at kigge. Ja. Så det er mega fedt, at den gør det. Yes, du. Hvad har vi ellers? Jo, så vil jeg lige vise, hvordan man skifter sådan en. Så jeg har altid en til at ligge herovre i handskerummet, til når der ryger sådan en pære ude foran. Men i går der røg den ene den side der, og nu røg den anden i den side der. Hvordan har jeg fundet ud af det? Jo, fordi jeg så min... Jeg så min refleksion her i tidligere dag. Der kunne jeg se, at pærene manglede derovre. Nå, jamen så må jeg lige få gjort noget ved det. Så det gør jeg lige, når jeg nu får 10 til. En ting engang. Nu skal vi lige hjem, så skal vi lige redigere. Tag den derfra. Så er jeg færdig med den lille pige på jul fra Sultrup. Så nu er jeg over og færdig min 14 eller 12. Nej, hvad hedder det? Det hedder klokken 2 eller... Ja, klokken 14 pigen. Eller turen. Det var godt, du gad at blinke. Jeg synes, der er lavkage. Vi er på vej over efter den nu. Og så er der ikke meget andet at sige. Jeg håber, jeg har et par minutter derovre til at lige at skifte en pære. Og hvis ikke, så må jeg prøve at se, om det når på hjemmeadressen. Det sker på hjemmeadressen. Ellers så prøver jeg lige op på storskolen, eller op på skolen, når jeg skal hente skolebørn her i dag. Den er god. Det er Sabia. Den kan jeg godt lide. Jeg er færdig med min 14-tur, som jeg kaldte den i dag. Altså også kendt som den lille lokaltur. Jeg er ude i skoven. Et sted, hvor jeg faktisk har været før. Det drejer sig om et fotoshoot med en, der hedder Anja. Vi mødtes herover lige herover, og så
havde vi op her. Fordi herinde, der var der en bro, jeg gerne ville tage billeder af. Det her, det drejer sig faktisk mere om at finde en pære. Ej, men jeg skal nys. Nå. Jeg plejer at have pære hernede. Og nu putter jeg en i går, så er lidt i tvivl, om jeg stadigvæk har en. Fordi den anden kaster over, den er fuld af sådan nogle små nuttede pære og sådan nogle små nuttede. Og husk, når du skifter sådan en pære her, må du ikke sætte finger på selve pæren. Så jeg ved faktisk ikke, om den her er sprunget. Det er fordi igen, Brian han bruger enhåndshåndtering. Yes, subtering. Yes, godt. Så hvis den her ikke fejler noget, hvilket jeg lige tjekker. Jeg tjekker lige, for det er lige med træls at stå derude. Og så bare fryse helt vildt og sådan noget. Det er vildt. Altid hold sådan her på pæren. Den ser ganske fin ud, så den kan vi godt gå ud og stoppe i. Fedt, mand. Så skal jeg på værkstedet ind i nærmere dage og have nogen til at ligge i handskerummet igen. Fordi sjovt nok, den ene sprang i går, og den anden sprang i dag. Så de er altså rimelig enige om, hvornår de skal springe. Men nu når jeg har det sådan, som jeg har det, jeg er åbenbart blevet lidt snottet igen. Jeg tror, nogle af symptomerne er på vej tilbage. Med andre ord, jeg er tilbage ud i et tilbagefald. Ej, det var ikke sjovt. Okay. Jeg vil så vise dig hernede. Dagen. Ja. Der sidder håndtaget, du skal trække i, så du åbner motorhjelmen. Så du kan komme herud og yderligere åbne motorhjelmen. Den der dims skal du trykke op, fordi så kører den der krog til side. Yes, hvis du aldrig har prøvet det her. Det er virkelig dem der, som ikke har prøvet det, jeg snakker til. Fordi de andre, de steder bare ryster på og tænker, det ved jeg da godt, Brian. Jamen, det er super fint, du ved det. Der er måske andre mennesker, der ikke gør. Men hernede, det kan jeg selvfølgelig også vise jer. Der skulle have siddet et dæksel på, det gør der ikke. Der sidder simpelthen sådan en dims, der du lige kan trække ud. Og den ser ikke særlig pæn ud, den der pære der. Den er lidt sveden af. Ui med dig. Så tager man den anden pære. Og husk overhovedet ikke at røre den der. Fordi så har du ikke nogen problemer, når du kommer dertil. Og så prøver lige den her ned i lommen, og så putter jeg den ud til forbrændingen, eller hvad den hedder, genbrugsstationen. Så tager jeg den med ud til genbrugsstationen. Når jeg køber med batterier og den slags, så har de sådan en fin måde, man lige kan komme af med den på. Jeg skal vende sådan der. Den kan ikke vende anderledes i den. Det der hak der, det går op i den der. Så det er så sort simpelt. Du har to huller der. Der og der. Og så har du den der, der passer dertil. Og så en runding hernede. Så det kan ikke. Det skulle næsten ikke kunne gå galt, vel? Men mindre man virkelig har lyst til, at det skal gå galt, så går det galt. Og så putter du den bare ind på samme måde. De er forfærdelige at få ind, men de er nemme nok at få ud. Det rører han sgu. Eller der skete et eller andet i hvert fald. Sådan. Jeg gik da også lys i den her ned. Nej, hvor hyggelig. Godt. Så tjekker vi lige op på, om vi har gjort det rigtigt. Tag den der. Og kør over på den der. Så skulle du gerne være liv i alt, hvad der hedder lys herude. Se, der er lys i den der. Yes. Og der er lys i den der. Yes. Så er det, som det skal være. Når du skal lukke hjelmen, så er det op. Og så skal den der trykkes indad. Og så kan du sådan set bare stille og roligt slippe den der. Sådan. Slut brudt. Det var simpelthen det at skifte en pære. Det er ikke så svært, som det ser ud. Nå, jeg fik ikke brug for min mund og frotter. Men det har da sin fordel at vide sådan noget, hvis man ikke ved det. Og jo, der mangler nogle dæksler derude. Dem skal man så hulde. Put dem i lommen. Jeg tror, jeg er kommet til at lægge det ene og det andet manglet i forvejen. Og det ene har jeg lagt et eller andet sted dernede i motorrummet. Og så bliver det væk. Jeg tror, det koster vist en god slat penge, fordi det er plastik og gummi. Og så er det ikke bare lige nogen, man får nogle nye af. Så husk, hvis du har sådan en plastikdims der, put den i lommen. Så hvis du sætter dig ind eller for fyraften eller et eller andet, så kom. Gud, ja det er rigtigt. Nå. Så ved du i hvert fald, hvor den er, hvor den hører til. Og så kan du gå ud og sætte den på igen. Hvorimod, taber du skidtet på jorden eller et sted ude på turen, ude på ruten, så finder du den igen. Det er jeg i hvert fald stærkt opvist om. Jeg skal overfælde min skole
børn nu her min klokken 15 tur. Men jeg tror lige, jeg vil prøve at se, om jeg kan nå at sætte Monofrodo op, inden jeg gør det. Og så ses vi enten derhjemme, eller lige efter 15 turen. Yes. Godt, har en vinkel, vi lige prøver af. Det er ren test at prøve den her. Jeg kan se mit spejl, jeg kan se min telefon, jeg kan se ud af vinduet. Men hvor tæt er vi lige på hinanden her? Og føles det sådan godt eller skidt? Det ved jeg ikke, før jeg kommer hjem. Men her, der tror jeg ikke, jeg banger hovedet ind i den. Så skal jeg bare have fundet en løsning til det der. Jeg tror nemlig, jeg skal have drejet den alvorligt rundt. Det må simpelthen gøre sådan her. Det var da utroligt. Hvis man så tog en papegøjetang og vred den lidt med. Ja, forresten, der er lige noget tilføjelse her. Når man nu har skiftet pære og så kommer ind i sit køretøj igen, så har den en tendens til at stadigvæk at være nede i displayet. Så skulle man gerne kunne nøjes med at gøre sådan her. Eller er det herovre? Ja, det er sådan der. Og så gik den ud af displayet. Så skulle man gerne dreje den her tilbage igen, og så skulle den ikke være i displayet. Hvis den stadigvæk er i displayet, så har du muligvis en anden sprungen pære. Grunden til, at du ikke skal røre ved selve pæren med dine fingre, det er, fordi så afsætter du fedt på den, som kan få pæren til at brænde af, fordi den ikke kan komme af med den varme eller andet noget. Det er nogle kloge nogen, der engang sagde noget til mig i den dur, jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er der, vi er. Eller det forholder jeg mig til, og så tror jeg på det. Så har jeg fri, og så prøver vi lige den her vinkel her igen. Bare lige for at se, hvordan det tager det, hvordan. Om det spiller eller ikke. Og skal vi lige have kvalt den her lidt. Det spiller noget meget slem fyfy-musik. Jeg er på vej hjem. Jeg har lige afleveret sidste skolebarn, og så er det sådan set bare hjemme. Min datter, hun prøver at tage en ny bus. Godt nok samme nummer, som hun plejer, men der står noget andet på den. Og så er hun sådan lidt, woo! Og så er jeg sådan lidt, woo! Og så tænker jeg, oh my god, min datter, hun lever på kanten, mand. Det bliver crazy, om hun kommer hjem eller ej, mand. Ja. Yeah. Sådan er det at leve på kanten, og så prøver man jo noget, man ikke er vant til, og, sådan, og det er bare fedt. Trods min datter synes det, jeg ved ikke, om hun synes det er fedt. Det kan godt være, hun synes det er mega ufedt. Det kan også sagtens være, det ved jeg ikke. Men nu er jeg i hvert fald på vej hjem, og så skal vi have det samme som i går, og så skal jeg have redigeret. Og så går jeg tidlig i seng igen, for jeg kan mærke, at symptomerne er der stadigvæk. Og de kom stille og roligt hen over dagen, nogle af dem, som jeg havde sidst i går aftes, som var ret kraftige. Så sådan noget som min knogler, eller min led for eksempel, og min hud er begyndt at føles følsom igen. Så jo, det jeg bremser lige, fordi vi har lige nogen herovre, der arbejder ude ved vejen. Vi aner ikke, hvor de står henne. Men de står lige ude til vejen og arbejder. Eller, det kunne de godt finde på. Og der er lasterbil! Der var to lasterbil. Og den ene er en kloak-slamsuger-agtig eller andet. Hvad fil ved jeg? Nej, så er der sådan en ordentlig prop i røret der, hva'? Prop i røret. Nå, jeg er på vej hjem, som sagt. Så det der er ikke mere at sige. Og musikken spiller, og min datter, hun er på vej hjem også. Og jeg er på vej hjem, og I er på vej hjem, og... Jeg ved det ikke. Så jeg tror bare, vi ses derhjemme, når datteren er... Når datteren ses bare derhjemme, ikke? Vi kan jo godt lukke den her, fordi der kommer ikke mere. Jeg skal hjem og redigere, og så skal jeg bare tidlig i seng. Det er det, jeg skal. Jeg skal tidlig i seng. Yes, Kong Gulerod her. Den gider åbenbart ikke at registrere. Jeg sidder ved at falde i søvn under min redigering, så træt er jeg faktisk. Så ødelagt, så smadret er jeg. Så jeg vil bare have lov at lukke den her, og så sige... Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Og tusind tak, fordi du kiggede ind. Vi ses i morgen. Jeg er træt. Jeg er rigtig træt. Hvis man sidder og falder i søvn, når du redigerer, så er den galt, ikke også? Altså, det siger jeg bare. Så er den helt galt. Så jeg smutter altså. Ses i morgen.